Det her er Mellerup Forsamlingshus en onsdag aften sidst i november. Her er aktive kvinder i Mellerup og omegn, som de kalder sig, samlet for at lave adventskranse og juledekorationer. Og initiativet opstod omkring en hundeluftning. Min nabokone gik tur med sin hund hver formiddag, og så begyndte Birte og jeg at fortsætte med at gå tur. Så fulgte jeg med hende der hver formiddag, og det blev til klokken 10. Og så det var der en tredje nabokone, der så, og så på den måde så er vi vokset op. Og efterhånden så var der flere. Må jeg være med? Ja, det må du da. Må jeg være med? Ja. Og i starten, der var vi kun 4-5 i et par år, og så startede vi jo med, jamen jeg fylder år i morgen, kommer I ikke ind og får en kop kaffe? Jo, det gjorde de. Og på den måde har vi så haft fødselsdagskaffe for hinanden. Nu er vi blevet 14 på gåholdet, og vi kalder os gådamerne. Gådamerne går kl. 9.30 på hverdage og 10.30 i weekenderne. Og gåturene udviklede sig til, at man også begyndte at mødes og binde kranse og blomsterbuketter. Og så blev vi enige om for et par år siden, jamen vi kan da også indkalde en hel masse ned i forsamlingshuset, og så fortælle om, at vi har nu en gågruppe og en blomstergruppe. Vi kunne jo lave flere andre grupper, og vi har haft møde hernede, sådan, hvor vi var en 40 stykker, og vi sidder i grupper og snakker om, hvad kunne vi tænke os? Og der er kommet rigtig mange ting frem. Sidste år var 25 kvinder til teaterforestilling på Værket i Randers, og bagefter gik turen til caféen i Mellerup Færgehus, hvor en af ægtefællerne havde tændt op i pejsen og anrettet ost og rødvin. Jamen det var så hyggeligt, og vi sad dernede, og der er ingen lys i loftet, der er kun lys på bordene. Og vi sad der og snakkede dels om teaterstykket og drak rødvin og spiste ost, og det var bare så hyggeligt. Det var sådan, vi måtte nive os i armen. Er jeg deltager, eller er det en film, det her? Det var så godt. Aktive kvinder i Mellerup og omegn er et fuldstændigt privat initiativ, så der er ingen bestyrelse eller regnskaber at holde styr på. Og fællesskabet tæller efterhånden over 70 kvinder, men der er plads til flere. Og hver gang vi sender brev ud, så skriver vi nederst på brevet, tag din nabo med, og din nabos nabo. Altså vi er nogen, der er her hver gang. Og det er den første onsdag hver måned. Der har vi et arrangement. Og så er der små arrangementer indimellem. Eller, hvad skal vi sige, aftalte grupper. En litteraturkreds for eksempel, hvor de aftaler fra gang til gang, hvad bog de skal læse. Og fællesskabet giver noget helt særligt. Fællesskabsfølelse, altså en større fornemmelse for hinandens ve og vel, vil jeg også sige. Og det fremmer jo socialiteten. Jeg kan ikke, sådan at vi, når vi har det godt, alle os der er her, jamen, så får vi noget tilført, som vi så kan give videre. Så jeg håber jo også på den her måde, vi kan tilføre noget af det gode, som jeg har oplevet, til dem, der gerne vil være med her. Gode ting opstår, når der er en vilje til fællesskab og gensidig respekt. Det er kvinderne i Mellerup et levende bevis på. Måske kan deres initiativ inspirere andre landsbysamfund.